Skal jeg lige vise det hus, vi skal på, drenge? Og for det første, drenge, så er planen, at vi skal bo her, i den her by. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har nogle erfaringer eller andet med det, drenge. Men Korfu, det er et sted i Grækenland, og det skulle være sådan en god blanding af stranden, men også på samme tid byer eller sådan fest-shit, ikke? Det der er, vi spurgte AI legit, og det her, det lyder som om, at det er en, det lyder legit, som om det er en fake historie. Vi spurgte AI, et sted, man kan tage hen, hvor der ikke er britter. Og der sagde den Korfu, drenge. Fordi vi skal ikke have britter. Vi skal ikke have britter. Britter er det eneste, der kan ødelægge ens ferie. Og det sagde jeg. Det er legit det eneste, der kan ødelægge ens ferie. Lad mig lige hurtigt se. Det her har jeg faktisk ikke set endnu. Korfu. Søndergaard besøger 1000 butikker og en lampofabrik. Ja, tak, Johnny. W thumbnail også, by the way. Come on, Neo. Nå, lad os se her. Korfu Nightlife. Lad mig lige hurtigt se her, om der er noget. Og vi kiggede faktisk lidt. Lad mig lige se her. Yes, Magaluf After Dark. Ej, nej, det var den her, vi så. Ej, det er lort, der. Warning. No. Jo, jeg ved, der står warning. Altså, og når der står on the strip, så ved vi godt, at vi måske har valgt et forkert sted, når man faktisk lige sidder og tænker over det. Warning on the strip, det er altså to. Ej, nej, jeg kigger på ratioen. Lad mig lige hurtigt se her. Nej, ikke de der lads med selvtægtstrøjen på. Det kan jeg ikke. Nej, ikke ladsene. Nej. Det er lort der. Men der er gæst, det gik ind. Nå, men skal I se det hus, vi bor i, drenge? Nej, jeg skal ikke til Sakyntos, der har vi været, og der er britter over det hele, bro. Okay? Er I klar, drenge, til at se det fucking hus, vi skal bo i? Må husk lige, vi er 13, okay? Er I klar? Altså, det her er crazy. Drenge. Ikke sov på det her, drenge. Prøv lige at se. Lad mig lige hurtigt gå igennem huset, drenge. Okay? 2 swimmingpools. Diamantlys i loftet. Pejs. Gulvtæppe, ikke? Altså, oh my god. Ej, nej. Privat chef, drenge. Altså, alt det her gulvtæppe er ej, men ej, kom nu, gævle. Ej, nej. Prøv lige at se det her, drenge. Og det der, nu ved jeg ikke, om der er andre, der har lagt mærke til det her. Men det der problemet, når det er, man booker store villager og så mange mennesker, det er, det ender altid med, at huset er sygt lækkert udepå, men så indeni, så er det sådan et forfaldent gammelt farmorhus. Oh my god, altså. Nej. I så det godt. Der er en sauna. Det er crazy der. Nå, men i hvert fald, long story short, det er for dyrt til os. Vi var så tæt på at booke det, men det er for dyrt. Det står til 11 lapper om dagen. Det er helt crazy. Så det er lige, hvis vi er stadig i 5 nætter, det er 55 lapper. Det er dyrt. Hvordan er 11 lapper for dyrt til 13 mand? Altså, jeg synes, skal jeg være ærlig, jeg synes ikke, det var for dyrt. Jeg synes, 4.300 per mand for det her, det er en ærlig sag. Det synes jeg er en ærlig sag, hvis jeg skal være helt ærlig. Det er jo et legendarisk hus. Altså, det er god lir, kan du følge mig? Altså, jamen, du ved, altså, skal jeg være ærlig, type shit. Jeg har også skrevet til ham privat, du ved, sådan, like, can we figure something out in cash, type shit. Altså, du ved, jeg har været derude, vi kan også godt spare mere. Det er for dyrt for folk, tror jeg. Det er jo en ærlig sag. Rammer du Skagen, altså Skagen uge 29, ikke? Det er legit, det klammeste uge, der er i Danmark, med alt respekt, dude. Skagen uge 29 er det mest prullede musik i lejet, jeg nogensinde har set, okay? Please, altså. Lad være med at tage til Skagen ugen, for at sidde og spise skaldyr og drikke Ejam Rosé af glas, altså. Come on. Man får legit en papkasse i Amsterdam for 800 om natten, ja. Jamen altså. Og alligevel, det er også svært, fordi det der, vi er alligevel 13, så vi skal jo finde nogle rimelig vilde er, ikke? Altså, kan man få rabat ved at kontakte mig på den prisen? Altså, du kan jo finde de fleste villager. Dem kan du finde online, og så kan du skrive direkte til ejeren. Så går man ligesom uden at med Airbnb, ikke? Hvilket et tager I så? Jamen, nu er der nogle forskellige på bordet. Det her, jeg tror faktisk, det er det her, vi kigger på lige nu. Det er jo også lækkert. Altså, det er ikke også lækkert, chat. Booker det lige 2 sek. Det synes jeg også er lækkert, to be honest. Altså, du ved, det kan også noget. Det ser mere ferievenligt ud, ja. Det koster mindre end det andet. Jeg skal sove sammen med Jon. Det eneste, der tilter mig lidt, og nu siger jeg bare noget, ikke? Men det tilter mig, at der er dobbeltsenge, og ikke enkeltmandsenge. Forstår mig ret? At sove sammen med sådan chaps, altså... okay. Det er en game changer, det her. Ikke det der. Nej, men ikke det sådan, du ved... Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, ikke? Men jeg sover, jeg er meget følsom. Når jeg skal sove, right, bro? Det lyder som en fucking bitch. Men jeg har nogle jeg har ligesom nogle ritualer, jeg skal igennem, før jeg kan sove, okay?
Og det er sådan, der har jeg brug for en partner ved siden af mig, som er med på ritualerne. Jeg ved ikke, det lyder sygt mærkeligt, men jeg har ikke solgt sjælen. Altså, hvad er det for... Nej, men for eksempel, okay, jeg ved ikke, at det lyder så sygt, det her ting. Men sådan, i ranking, nej, det er overhovedet ikke noget seksuelt at gøre, men sådan, for eksempel, lad os sige, at jeg skal falde i søvn i aften, chat, right? Så har jeg brug for, at jeg ligger i sengen klokken 22, og jeg har børstet tænder hele lortet. Så fra klokken 22 til 23, der skal jeg se sådan Minecraft-videoer, eller du ved, sådan noget virtual TV, sådan noget Trackmania-videoer, hvor jeg slapper af. Og så klokken 23, der ligger jeg mener det ikke, det er real talk. Så klokken 23, så ligger jeg computeren væk fra mig, og så falder jeg i søvn på et sekund. Det er legit. Det er helt skørt. Det er legit, altså. Det er ikke TikTok-brain, fordi det er rigtig, rigtig stor forskel i at sidde og se TikToks og sidde og se YouTube-videoer. Fordi hvis du sætter en times lang YouTube-video på, så skal du ikke tage stilling til noget, hvor TikToks, der tager du stillinger. Kan du følge mig? Jeg skal også være med på en podcast der på fredag, drenge. Jeg skal være med på podcast på fredag, drenge. Hvilken? Det må jeg selvfølgelig ikke sige, men der er nok nogen af jer, der godt kan forestille det. Jeg synes faktisk, det kræver mere af mit hoved at se TikTok end en film. Nej, men nu ved jeg ikke, om jeg har... Nu kommer jeg med take her, ikke? Og jeg ved godt, at det godt være, at jeg lyder lidt som Mark her, ikke? Chat, ja eller nej, er TikTok afslappende? Lad mig høre jer. Ja eller nej, er TikTok afslappende? Fordi jeg føler godt, at man kunne have en tendens til at sige ja, men på samme tid, så føler jeg også, at man sådan... Kan du følge mig? Type shit. Sådan, man har sådan også lyst til sådan... Agtig. Altså, du jabber for, at din editor kan poste nogle TikToks igen. Shit, jeg bliver nødt til at åbne et vindue. Der kommer snart stream med ny rapper, drenge. I kan prøve at kende, hvem det er. Balush, Farlow, Michael Williams. Mange gode muligheder, drenge. Og by the way, noget, I skal hjælpe mig med at tage beslutning til, drenge. Jeg har aftalt med dem her, at jeg kan komme ned og få lavet grills. Jeg har fået aftalt, drenge, at vi kan komme ned og få lavet grills, hvor jeg kan få lov til at livestream det. Så spørgsmålet er, skal vi have diamond eller guld grills, drenge? altså ærligt, ikke? Ærligt, jeg har det sådan her. Jeg har det sådan, diamond kunne være nice, right? Men de sagde også dog til mig, drenge, at jeg kunne få lavet custom, sådan så jeg kunne få lavet noget custom. Så sad jeg og tænkte på, hvad kunne jeg få lavet, som der sådan der, du ved, var et tegn på Twitch. Kan du følge mig? Hvad ville jeg kunne få lavet? Ville jeg kunne få skrevet Twitch på mine grills? Det ville fandme være koldt, vel ikke? Eller kunne man få skrevet Sønder går? Det der er ikke cool, du ved. Bro, det er jo for the memes, altså. Det er sgu da ikke, fordi jeg vil gå til... Jeg vil ikke tage dem her på, når jeg rammer sø, altså. Come on. Du har kun råd til en natbøjle, gamle. Er grills permanente? Nej, det er jo et grills. Det er ligesom et gebis. Så hvis du lige laver lidt gear, så kan du lige hurtigt tage et gebis på. Du kan få skrevet come on now, det er ok. Ja, måske en. Altså, en svane? Ja, okay. Ja. Kan man kysse med damen? Selvfølgelig kan man det, drenge.